Modul 6, parallaxemetoden. Parallaxemetoden, det er en metode, man bruger til at måle afstandene ud til de nærmeste stjerner. Det går sådan set ud på, at man praktisk talt måler en vinkel ud til en stjerne, som vi kan se her på animationen. Og som vi kan se, har vi en linje, der går fra jorden op til stjernen. Og vi har en linje fra stjernen, der går ned til solen. Og vi kender vores astronomiske enhed, som er fra solen og ind til jorden. Det vil sige, at her har vi faktisk dannet en retvinklet trekant. Og selve vores parallakse, det er den linje, vi ser der, som vi måler. Når vi så kører videre, så bevæger jorden sig selvfølgelig rundt om solen, og vi stopper den igen her, hvor der er gået et halvt år. Som vi kan se, så ser man lige pludselig stjernen fra en ny vinkel fra jorden. Det er samme princip, når man skal afstandsbedømme med ens øjne. Det er sværere at afstandsbedømme, hvis man har et øje lukket. Så derfor laver man samme princip med jorden, hvor man måler selve parallaksen fra to forskellige punkter, og her er to yderpunkter, hvor vi havde vores første måling herover, og et halvt år efter tager vi vores næste måling, hvor jorden står her. Igen en retvinklet trekant, og vi måler vores vinkel. Når vi kender vores astronomiske enhed, som vi har mellem jorden og solen, og vi kender vores parallakse, så er det faktisk kun Pythagoras, der skal hjælpe os det sidste stykke af vejen til at måle selve afstanden fra stjernen og til jorden. Afstanden ud til selve stjernen, den måler vi i parsec, og 1 parsec, det svarer til, at selve vores parallakse, den vil være 1 buesekund. Og 1 buesekund, der er vi nede at tale 1/36 del af en grad. Så det er meget små tal, vi arbejder med. Derfor er det også svært at måle parallaksen på stjerner, der ligger længere ude i rummet. Vi kan måle selve parallaksen helt ned til en grad, der lyder på 0,00000028. Og så kan vi regne parallaksen til stjerner ud på en afstand af ca. 3300 lysår. Derefter så skal vi begynde at bruge andre metoder for at måle afstanden. Det kan faktisk illustreres ret godt ved, at vi begynder at flytte lidt på vores sol og jord i animationen her. Hvis vi prøver at flytte solen helt tæt på stjernen, så kan vi se, hvordan vores parallakse den bliver større. Og vi kan også se princippet med afstandsbedømmelse med, at stjernerne bag stjernen, vi måler vores afstand til, at de flytter sig i forhold til. Når vi så prøver at køre solen længere bagud, så læg mærke til vores parallakse, som bliver mindre. Det ses tydeligt, når vi bevæger solen nu her. Og derfor vil der komme et punkt, hvor parallaksen den vil være så lille, altså nærmest 0, at vi ikke kan måle afstanden mere på.